Det var vores gearmotor på Manuel. Så tyrer den. Så lægger vi sådan lidt fint på her. Så er det to små fine fingre. Sådan der. Så er det fint og stramt. Så lægger den her ned igen. Og så lægger stramt på den ud. Gå så vi tæt på, så der ikke kommer skidt ned i hænderne. Skal vi slukke? Nu kan vi sætte låg på, nu er det til det. Ja, det er jo. Så er det til pumper 0. Auto. Nu kan vi lige få lige vækket smidgang her.